Undskyld, jeg ikke filmede i går. Der fik jeg altså skruechips. Og sådan nogle mini concealer sponges. Så glædelig 14. december. Lad os starte med min Kims. Jeg har allerede fundet den sådan her. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvor jeg skal åbne den. Der er ikke noget sådan åbningsbart. Jeg hiver den op. Så vi fik nogle snack chips. Så tænker jeg bare at lave min dip i dag. Så skal vi have min Essence. Det er nummer 14. Den her. A sponge case. Okay, så får vi lige kunne teste det af. Jeg tænkte jeg bare lige, hvis vi lige har lidt makeup vanity for at teste. Så det er altså det her. Jeg har aldrig haft sådan et sponge travel case. Okay, så du kan egentlig bare putte din sponge ind i den, tror jeg. Lad os lige prøve. Den her sponge, den er ret clean, så den tænker jeg godt, jeg kunne prøve med. Jeg ved ikke, hvad for en vej man skal vende den. Sådan med at få den ind. Sådan der. Pæs. Jeg tror, det er sådan her. Så har man bare sådan en sponge. Ja. Det virker også rigtig godt. Ej, jeg vil faktisk sige, det er vel fint nok, hvis det er det, man foretrækker. Den ryger i hvert fald ikke lige ud. Shit. Ej, det gør den ikke. Det kan man godt, hvis man gerne vil have sådan et. Så vi ses i morgen til den 15. december.